Mine damer og herrer, velkommen til en ny episode. Hvad kan jeg blive? I dag der står jeg her sammen med Jakob Risgaard. Ja. Tak for at jeg måtte komme. Jamen, jeg er glad for, at du tager hele turen hele vejen til Nørresundby. Vi er kommet helt til det mørkeste Nordjylland. Nej, det er jo omvendt. Det er det mørke Sjælland og det lyse Nordjylland. Jeg er jo fynbo, så det vi kan sagtens kalde Sjælland mørkt. Det er ikke nogen, der er i tvivl om, du er. Jylland er jo også mørkt. Vi er nemlig taget op til Cool Shop, fordi i dag der har jeg... Man kan jo aktivere undertekster, hvis ikke I forstår fynboen. Lige præcis. Og hvis der skulle komme noget nordjysk, så kan I også aktivere dem til ham. I dag der er vi taget ud til Cool Shop, som du har lidt med at gøre, har jeg hørt. Ja, det er rigtigt. Mm. Hvad er det? Altså, hvad er din rolle her? Altså, ja, jeg har jo ikke en titel, heller ikke sådan i min signatur. Nej. Fordi næsten. Det er noget med talent. Jeg vil faktisk, ja. Og så er det ikke engang løgn, fordi uanset hvor vi kommer til at gå rundt nu, og det skal vi lige med til at gå, så vil du se, at alle steder, der sidder nogen, der er dygtigere end mig til de laver. Og det er jo faktisk tricket, hvis man ansætter folk. Ansæt nogen, der er bedre end dig. Vil du ikke lige prøve at se, hvad det er for en størrelse, det her? Jo, lad os gøre det. Lad os tage en rundtur, ja. Og så skal jeg følge dig i dag. Vi skal med. Hey, det skal jeg lige sige. Ja. Jeg har jo lavet et stort program, fordi du skal jo følge en dag i mit liv. Mm. Og en ting er jo Q-Shop, men en anden ting af Q-Shop, det er Cool Group, som er der, hvor vi blandt andet i Løvens Hule investerer i. Så der er jo et hav af virksomheder, du skal udfordre os i dag. Ja, tak. Og så skal vi jo kigge på noget, som måske kunne være en investering eller noget, der skal sælges. Mm. Jeg ikke har mødt endnu. Okay, nå, det er spændende, så vi er med helt fra start. Det her, det er en ægte dag i mit liv. I Jakob Risgaards liv. Ja. Velkommen til. Vi sælger jo ikke noget på Cool Shop, som man i princippet ikke kunne være. Vi sælger alt det, som gør livet lidt til over. Ja. Og derfor skal det også være en festivalplads, man arbejder i. Lidt senere dag skal jeg udfordre dig i paddle. Det glæder jeg mig til. Jeg tror ikke, du kommer til at udfordre mig. Skal vi lige prøve bare lige tage sådan en indikation af, hvordan det går? En bordtennis? Ja. Arbejde. Det er jo noget af det, man gør allermest i livet. Ja. Og meget ofte er du mere på dit arbejde, end du er derhjemme. Ikke? Og derfor er det også vigtigt for os, at din arbejdsplads er dit andet hjem. Så det skal være sjovt at være her. Og det, også derfor er det vigtigt, at du ikke begynder at græde, når du bliver ydmyg nu. Jamen, jeg græder ikke. Godt, super. Ja, og slet ikke i selskab med dig. Ja, det er jo godt. Ja. Og, jamen, det... Ej! Se der! Prøv at se. Ja, okay, det er men altså... Ej! Så er vi i gang. Ja, det var du så ikke, men jeg var klar. Du var klar. Ja. Og det er også dig, der skal være klar i dag, jo. Og det er vigtigt. Og det er vores slogan, der står derovre. Vildere. Altså, alle de har sådan nogle fancy slogans af virksomheder. Og vi har simpelthen sagt, vi har ikke opfundet noget som helst, som ikke findes i forvejen her på Cool Shop. Vi har simpelthen valgt at sige, at når vi kigger på et marked eller et koncept og siger, at det kan vi gøre vildere. Ja. Og vildere er et fedt ord, fordi så har man ikke sagt, at man vil være størst eller den, der tjener mest, fordi... Størst er aldrig godt, synes jeg. Nej. Fordi hvis du prøver at tænke, hvor mange kan lide store virksomheder? Det er altid, at man får dårligst ratings på Trustpilot, ja. Og det er altid det, fordi... Så vi vil bare gerne være vildere. Og så har alle mødelokalerne, ja, det er... De har fået superhelte på toppen. Ja, vi kom jo fra computerspil. Det var det, vi startede med, ikke? Ja. Så hver mødelokale har en superheltfigur, så står ovenpå, og så ved man, hvad man kan booke. Ja, nej, det er fedt. Ja. Og så herude kan jeg se, at der sidder en masse medarbejdere. Det her, det er kundeservice. Ja. Men ikke bare kundeservice. Nede bagved, der sidder Coolinite. Dem skal jeg lige prøve at sige. Fordi Coolinite er det allervigtigste, når man laver forretning. Prøv lige med herovre. Fordi en ting er jo, at det er fedt at lave nogle gode resultater og have mange glade kunder i forretningen. Ja, men det allervigtigste i en forretning, det er, at vi kan gøre noget fedt for andre. Ja. Og der er blandt andet Henriette, du er som overhovedet ikke klar over, at jeg kommer med kamera. Nej, kommer med kamera og det hele. Ja, Henriette, hun arbejder blandt andet med Cool Car Race, det her racerløb, vi laver. Vilde biler. Kæmpe, lige nøjagtigt og kæmpe program, og det der er overskrift på det, det er jo at samle flest mulige penge ind til de børn, der har mest brug for det. Og det er jo så det, Coolinite-fonden gør. Fantastisk. Det er en ægte fond, det vil sige, det er lige så meget din og din, som det er vores. Den er helt selvejet. Ja. Og det er jo så det, hun sidder og arbejder med nu, faktisk, og prøver at lave et fedt program for Cool Car Race. Hvis vi kigger efter, så man kunne se nogle julespor på lageret, fordi vi er jo legebørn. Ja. Og da vi havde den her helt tomme bygning, der lige var færdig, så tænkte vi, hvad kunne vi lave, der var fedt, der var bedre end kunst. Så vi ringede til Kevin Magnussen. Ja. Og han fik nøgleren til, jeg tror det var Marks bil, den her. Og så lå han og lavede koger rundt i begge haller, sådan for ligesom at pynte. Så det er Kevin Magnussen, der har drønet rundt her? Det er Kevin Magnussen, der har lavet julespor på, og nogle af stederne er stadigvæk meget mere tydeligt.
Der er cirka 35.000 forskellige varer her på lageret. Hvor mange, det ved jeg ikke om du må sige, eller om du ved, ja. Hvor mange varer sender I ud om, eller pakker sender I ud om året? Det vil være, jeg er så bange for at svare på et eller andet, fordi jeg har ikke et... Men skal vi så ikke bare skrive det på skærmen? Og så har vi fundet ud af det, når jeg sidder og redigerer. Jo, jo. Så mange pakker. Det er fordi jeg er på YouTube. Pakker. Jeg har jo ikke rigtig været på YouTube før. Nej. Men jeg har jo set nogle videoer, så kan du... Særligt mine, ikke? Det har mine børn. Tak. Nej, jeg synes faktisk, det er hyggeligt at se. Vi sælger også outdoor-produkter. Ja, for hvis jeg har sådan lidt været stresset sådan en dag... Outdoor? Jeg er rigtig outdoor. Du ser outdoor-videoer. Hvis man er lidt stresset, så skal man se, der er ude i naturen. Ja, og fedt. Det blev jeg faktisk lidt grebet af. Ej, hvor godt. Jo, så jeg er ved at faktisk prøve at købe en skov nu. Hej. Hej. Men Jakob, I er gode til at hilse på hinanden herude, har jeg lagt mærke til. Det håber jeg, man gør i alle virksomheder. Jamen, altså, det er jo en... Jeg synes jo, det er en selvfølge, men jeg synes ikke, folk er så gode til det, når jeg sådan er ude og besøge folk. Okay. Det skal du rose for. Jamen, tak. Det er godt. Mm. Altså, det er jo, som jeg sagde, det er næsten det allervigtigste. Det er jo, at medarbejdere er glade. Ja. Fordi så tror jeg simpelthen på, at man laver mere. Det virker virkelig sådan. Tak. Det gør det. Det er virkelig glad. Ved du hvad, det er næsten det største ros, man kan give mig. Ja. Nu er vi her jo om formiddagen nu. Ja, tak. Og det betyder jo, at det er om eftermiddagen, at der er alle stationer her, man er op, fordi kl. 8 om aftenen kommer fragtfirmaerne og henter varerne, og så derefter. Det vil sige, at man kan bestille ind til kl. 20, og så kan man få det dagen efter. Ja. Og derfor er det der, de sådan er helt fyldt op. Det, der så sker, når de er blevet pakket færdige her, alle pakkerne, så har vi på den anden side af motorvejen en bygning, der står der kæmpe robotter over, hvor vi så samler varer op fra andre netbutikker her i området, Nordjylland, kommer i dag, og den store robot sorterer så varerne ud til alle lande, de skal til, men ikke bare landene, de områder, de skal ud til i landet, så ikke, at man kommer til at køre for langt med dem, sådan lidt i en grøn tanke, ikke? Og er det jeres fragtfirma, der står for det? Det er nemlig lige præcis Coolrunner, der står for det. Coolrunner, det var det, du... Coolrunner, ja. Okay, imponerende. Den her afdeling, de sidder, der er en masse hoveder, fordi at vi sælger også rigtig meget til andre virksomheder, forretninger osv. Og når man skal have en pakke til Grækenland for eksempel, jamen så der er sådan lidt arbejde, når det er en erhvervspakke med at få det booket rigtigt. Og, ja. Så alle det, der står i de sorte her, det er erhvervsordre, som er på vej ud af døren. Når så pakkerne er pakket færdige, så kommer de på paller, og så om eftermiddagen ved de 20 porte, kommer der lastbiler og henter dem. Det vil sige, når de er færdige, skal de herfra og derover. Og det er der, du kommer ind i billedet. Fordi, dem skal jeg flytte? Du var jo så god, sagde du, med sådan en trukker. Du ser jo... Du ser jo det tror jeg ikke, jeg har sagt. Prøv lige at se, hvordan hun kører rundt med præcision, ønde. Hun kører flot. Værsgo. Nu skal vi have... Jeg vil gerne have den sorte derovre. Ja. Jeg synes, du kan starte med en lille sådan... Jeg starter med en lille. Ja, jeg skal ikke udlægge noget. Men det vil jeg gerne have med den der derfra og til port 18. Til port 18. Tak. Tak, chef. Men det var i hvert fald hyggeligt at se jer. Jeg overtager fra næste uge Rasmus' kanal. Sådan. Hvad siger du til det her? Jakob, jeg er så glad for, at jeg endelig har fået et arbejde. Ja, det går også skide godt, Rasmus, synes jeg. Du lukker bare. Det er præcision. Det var flot. Så skal vi jo have den op. Kommer til at tage lang tid. Jeg kan godt lige tage nogle møder imens her. Hvad siger I så? Hop. Jeg skal lige... Yes. Vi kører. Jamen, Hvad siger du til det? Du gjorde det på 2 timer og 10 minutter. Ja, tak. Jamen, Det her, det er vores hjem. Ja. Jeg tænkte lige, at du trængte til... Hvad mener du med det? Altså, no offense. 1,5 timer om ugen skal vi ansatte træne i arbejdstiden. Okay. Og, alle de ansatte? Mm-hmm. Og det er en ret fed måde, fordi på den her måde, der møder jeg jo også nogle fra lager herude og... Ja, og de selvfølgelig. Afdelinger. Altså, du træner med nogle af alle de andre? Ja. Det er ret sjovt. Jeg skal jo vise dem, hvordan man gør. Naturligvis. Det er faktisk ofte dig, der er træneren. Det er... Det Bilder du dig selv ind? Ja, nemlig. Ja, lige præcis. Så det er det her, det er at lave til. Ja. Jamen, tak for rundturen. Nu har vi jo set rigtig meget af det. Fordi grunden til, at jeg begynder at gå nu, det er... Ja, men jeg skulle til at sige, du går, mens jeg står og snakker til dig. Jamen, det er fordi, vi har... jeg skal til møder med 3 af vores virksomheder i dag. Den første, den er ikke ret langt herfra. Det er Luksusbaby, som Jan Lehrmann og jeg har investeret i. Det er ikke noget med løvens ulykker. Luksusbaby er den vildeste forretning af en politimand og hans hustru, som tænkte, vi skal sælge nogle af de bedste ting til babyer. Og nu skal I selv prøve at se, hvad der er sket. Okay. Hej. Hej så. Hej. Hej. Skal vi se, om
Om de er hjemme? Ja, og grunden til, at vi lige skal her forbi, det er udover, at det er en skøn energi, der er forretning, så ja. Er det, mine børn er syge. Selvom de er 11 år gamle, så kan man stadigvæk finde noget her, som de vil elske. Hvor længe har du været involveret i den her virksomhed? I et par år. Ja. Og de er jo så flyttet herud bagefter at bygge den her bygning. Og det der er jo sjovt, det er, at den virksomhed passer jo godt, både fordi vi jo selv er lidt til babyer på kurser, men også at vi har That's Mine investeret i Løvens Hule, som laver babyprodukter ja. Og så videre. Så du ved, på den måde der er jo, så går det op i en højere enhed, ja, ikke også? Ja, selvfølgelig. Prøv lige at se kampenvognen her. Det er når man løber op på kontorplads. Hej! Så sætter man sådan en op. Hej så. Hej Rasmus. Hyggelig at møde dig. Tak for at du kom. Morten, jeg ringede lige til dig, om du lige kunne hjælpe mig. Fordi jeg har en patient, der ligger derhjemme med syg barn. Og du må ikke se den nu. Nej, jeg må ikke se den nu. Nej, tak. Nå. En lille kanin. Alex, den bliver man rask af. Og det er godt. Det er sådan et sted her kan. Fordi alle kan jo vælge at sælge tøj på nettet, eller baby ting og så videre. Men det er den, hvis du prøver at mærke også det der med, at de sidder derude, der har kramme i morgen, så det der med at få skabt den her gode energi og den her DNA, som man siger, hvad der er i en virksomhed. Altså, at det man brænder for, nu brænder du for at lave godt indhold. Ja. Og skulle man tage sådan en som Mr. Beast for eksempel, også, altså, hvis noget skal blive større end dig selv, du ved, og skal begynde at blive produktioner, man kan lave flere af, hvis du skal have nogen ind, så er det jo det, at du skal finde nogen, der har den lige så meget, der brænder lige så meget for det. Præcis. Sammensætte team. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Og ja, og det er jo det, der er hele tiden af kunsten, og det er det, der er succesen, det er, hvis man er i stand til, og det er jo det, de har kunnet, selvom man går ud af 9. har arbejdet på McDonald's, det er bare, at man kan få folk til at løbe med. Ja, det er det, de har gjort her. Ja, ja, det er den hemmelige ingrediens her. Næste stop, det er Hedensted, hvor vi skal ned til noget simulator. Ja, det bliver fedt. Og du er jo en travl mand, så du har nogle møder i bilen faktisk, så du har jo chauffør på. Ja. Dennis? Altså, vi kører jo 9.000 km om måneden, og hvis man omregner det med, lad os sige 100 km i timen i snit, eller 90 timer, som ja, ikke vil være effektiv så, så for netop at være effektiv, så kan det godt betale sig. Så du har nogle møder nu her, som er hemmelige også for mig, og derfor så kører mig og Jørgen kameramanden i vores egen bil. Ja, Jørgen, du må gerne køre med. Jeg skal bare lige være færdig med det her vigtige møde, fordi jeg er så vigtig. Og når jeg er færdig, så næste stop, der kan du køre med. Så må jeg gerne køre med. Der er en ting, du skal vide om Dennis. Han kører som sindssyg. Ja. Ja, tak. Jamen, så er vi simpelthen taget til Hedensted. Og nu skal vi... Ja, åbenbart. Ja. Nu er vi her. Ja. Og vi skal ind og se på noget simulator. Og hvad er det, din relation til det er, han har sagt? Hvorfor er vi her? Altså, det er jo min store hobby, det her. Og der var der en ung fyr, der, tror jeg, kontaktede mig. Jeg har ikke mødt dem. Og de har åbenbart lavet den fedeste måde, hvor man kan få simulator til at være endnu mere virkelig. Så har jeg jo allerede været så heldig at investere i Geeked, som jeg inviterer med. Ja. Og så har jeg Lasse, som er... Udover at have de dygtigste hold i verden, nogle af de dygtigste kører i simracing, men også laver samlet rigs. Okay. Så det vil sige, at han tager det bedste fra alle. Altså, der er også et dansk firma, der laver rette pedaler, altså Acetek. Så har du Geeked, der laver computeren, og måske dem her, der laver. Og så igen det her med, så kan vi få alt det bedste. Så. Lidt ligesom hvis du begynder at lave YouTube-videoer med nogle dygtige YouTubere. Ja. Du ved, så... Okay. Det var sjovt at prøve. Nej, det er ikke, altså... Det var virkelig sjovt. Det er virkelig sjovt, sådan der. Men jeg har ikke forstået endnu, hvorfor det her det er en, kan være en forretningsting for dig. Jamen altså, det første man skal, det er, som jeg sagde til dig, det er jo at sikre sig, at man rejser sig fra sofaen og går ud og møder en masse mennesker for at lave noget netværk. Så tog jeg jo dem med, som kender noget til det her. Der var jo Lasse fra Fire, som har det her simracing. Det ved han noget om. Så har vi Ronny fra Geeked, der selv laver en masse simulatorcomputer til golfsimulatorer. Og så kan du se, allerede da vi så kommer i gang derinde, du ved, har vi nogle forbindelser til Microsoft, der laver Flight Simulator. Ja. Måske den ovenikøb, det var min tanke, virker bedre til det. Og det er jo meget tit det, der sker, at det man starter med, det er noget andet, man ender med. Det ved ikke om
du garanteret selv har prøvet, at det er meget sjældent der, hvor man generelt i livet også, hvor man troede, man ender med... Det bliver altid noget andet. Det gør det nemlig. Ja. Og om ikke andet, så har jeg jo mødt et mega intelligent menneske herinde, der har været klog nok til at lave det der. Helt sikkert. Så jeg har været sammen med hende i dag, der var så meget klogere end mig. Det kan man, det, hvis jeg bare kan gå 1% klogere i seng i aften, jeg var i går, så bliver det til mange procent i løbet af et år. Nu skal vi jo faktisk til Aarhus. Ja. Og så skal vi over til dit ur. Nemlig. Som du også har investeret i. Yes. Og så kunne jeg godt, når vi kommer frem, tænke mig at høre lidt om, hvordan det foregår, det der med, når du investerer. Ja. Fordi der er noget med, det er et helt hold, der er bagved, ikke? Ja, præcis. Det synes jeg er en vigtig snak. Det er der mange, der misforstår. Det snakker vi om, når vi kommer til Aarhus. Så er vi kommet til Smilets by. Det er Aarhus. Er det ikke sådan, man siger? Jo, nemlig. I Aarhus. Ja. Og nu skal vi altså ind i den her smykkebutik, som dit ur står bag. Mikkel Kasper har, fra dit ur, som vi også efter det, har jo sagt til mig, at smykker, det er det... Det er det nye. Det er det, det, det er det nye. Ja, og vil bare sige, med deres resultater af dit ur, så plejer det at være godt, det de sætter sig for. Ja. Så jeg er lidt spændt på det her. Nu kan jeg se, at vi står udenfor. Jeg har stadigvæk til gode at se, at jeg har tit været i Aarhus. Har du set butikken nu? Nej. Så det er nu, den skal vi se. Og det er derfor, at du skal med. Ja, selvfølgelig. Jamen, det er jeg glad for. Jeg er spændt på det. Lad os hoppe indenfor. Hej, Rasmus. Hej. Godt at se dig. Hej, godt at have. Hej. Tillykke med butikken. Ja, tak. Og velkommen. Ja, wow. Tusind tak. Vi glæder os til at vise den. Sanitær. Hvordan er det gået siden åbningen af butikken? Altså, nu har du set business casen online. Ja. Vi har også en online, avli.dk, er faktisk indfriet forventningerne. Og vi kører fornuftigt online. Butikken ligger vi måske halvdelen, lidt under halvdelen af omsætningen, vi har budgetteret med. Og jeg synes faktisk, vi har et konservativt budget. Mm. Så alt fairness, så er det ikke gået, som vi har håbet på. Nej. Og det er ikke godt nok. Altså, jeg tror bare, vi er et sted nu her, hvor det handler om at få nogle folk ind i butikken. Vi arbejder med events lige nu. Fordi når du først har set butikken her, hvis du er vant til at købe din al respekt for vores konkurrenter i byen, de smykker et andet sted i byen, så vil du opleve en helt anden atmosfære og en helt anden butik, et helt andet udtryk her. Ja, det er nu, og det der, det oplever man nogle gange som virksomhed. Når man nu ved, at det er det bedste produkt. Nu eksempelvis skjorten her. Mm. Altså jeg ved, at jeg har aldrig nogensinde haft en bedre skjorte på, derfor vil jeg gerne investere i den. Mm. Når man nu ved det, så har man simpelthen lyst til at lege hotelværelse op med en balkon, bare så råbe det. Ja. Til alle, sådan, det er, fordi ærligt, jeg har ikke set en flottere butik i... Nej, den ser virkelig. Og hvis vi med god smittighed kan sige, at vi er ikke dyrere end andre steder. Det må jo være, fordi folk ikke ved det. Vi stod faktisk lidt sjovt sagde til hinanden, inden vi bare skulle åbne døren, så står og siger til folk, vil du ikke ind? Ja, prøv, nu kommer der to. Nu gør den næste gang, der kommer to piger. Så prøver jeg. Jakob, jeg skulle lige til at spørge, som investor, hvad hjælper du så med? Men det er så det, nu går du over til døren, og så begynder du at stå og kalde. Det er, jamen altså, og det er jo faktisk et godt spørgsmål, fordi lige det her, alt det her ved de jo meget mere om, end, end både jeg gør, og jeg tror også, uden at fornærme Jesper Buch, som også er med investor i det. Men forhåbentlig kan vi komme med nogle af de der fejl, vi har lavet, fordi det er næsten de samme fejl, vi har lige haft 100 folk med ved af de forskellige investeringer. Det er næsten de samme fejl, vi alle sammen ender med at lave, eller de samme udfordringer. Og så tror jeg egentlig bare, at det er rart nogle gange, selvom man er to eller en. Det er bare at have et heppekor. Jeg tror også for os, hvis jeg kan begynde at sige, at I skal flytte den her derover, så vil det være lidt sådan, okay. Det kan vi godt prøve. Men i stedet for, når han giver os et lille skub i ryggen nogle gange, og siger, prøv, det virker som, vi har lavet en god business case. I har vores opbakning, men husk lige, da vi engang gjorde det her, så skete det her, og jeg har lært det her. Små råd og justeringer, det har faktisk gjort rigtig meget for os. Det der med at få det lille puff i ryggen også, og nogle gange få ligesom, en validering af at sige, prøv, det lyder rigtigt det der. Det i sig selv har nogle gange også gjort os lidt mere risikovillige, for vi kan godt være lidt konservativt forsigtige. Og det tror jeg, risikovillighed har været rigtig afgørende for os også, at få den der... Også bare det at have en, der har nogle forventninger til dig, kan faktisk være ret vigtigt. Og at du vil have en, hvor du bliver nødt til at lige fortælle, hvordan går det egentlig. Så det vil sige, at når I får en investor med, så er det faktisk ikke, selvfølgelig så får I nogle penge med, fordi de køber sig ind i virksomheden. Men det er ekspertisen, det er jeres viden, som gør, at det er en fordel for jer. Og altså, jeg tror, som alle respekt, man kan sige, de penge, jeg har kommet med i sin tid, har ikke været så afgørende for os. Det har været Jacob selv, der har været afgørende. Og tak for dem. Og det kan du sige med stolthed, fordi det er jo helt vanvittigt, så meget I har vækstet. Ja, og vi vidste også godt, dengang vi gjorde det ikke for penge, vi gjorde det for at få Jacob Jes med. Ja. Og har været rigtig glad for det. Helt klart. Goddag. Goddag. Jamen, velkommen til. Ja, tak. Jeg kan være der. Jakob, nu har jeg fået lov til at komme med i slægen. Ja, i ministerbilen. I ministerbilen, lige præcis. Der sidder du godt her i S-klassen. Ja, det gør så. Jeg sidder jo normalt og sidder og arbejder herovre. Lige præcis, og du nåede faktisk også lige at have et opkald før, inden vi begyndte at filme her. Ja, det er med Kasper og fra Cool Group. Altså, jer der sidder og ser med derude, I skal forstå, der er så mange mennesker, Jakob han er i dialog med i løbet af en dag.
Det er helt vildt. Der er også mange virksomheder med rigtig mange mennesker og spørgsmål. Ja, det er der. Hvor mange virksomheder har du noget med at gøre? Hvis du ved det. Jeg tror, det er omkring 40, når man sådan tæller sammen. 40 virksomheder? Ja, sådan noget. Okay. Det er der på, ja. Og når du investerer i en virksomhed, ja, så er der mange, der tror, det er bare dig. Ja. Men det er det bestemt. Det er det ikke, nej. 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 Så hvis nu jeg lige drejer kameraet direkte over på dig, vil du så ikke prøve at forklare dem derude, hvordan det foregår? Jo. Nu bliver du YouTuber. Ja, ja, lige nok det. Ja, velkommen til min kanal. Jeg har fået opgaven at være YouTuber og forklare, hvordan man investerer. Det er ikke kun hos os, men rigtig mange af de andre løver og løvens hule, men generelt investorer, de gør det sammen med nogen. Og jeg er så heldig at gøre det sammen med Bane Mark, min kompagnon. Og Mark kan alt det, jeg ikke kan. Det er meget. Så vi gør det sammen, og det betyder også, at vi også sammen kan sætte et team af dygtige folk, blandt andet på Coolshop, men også i Cool Group, som er der alle vores selskaber og investeringer ligger i. Så det betyder, at vi har nogle jurister, der ved, hvis der er nogle spørgsmål til lov og regler. Vi har forretningsudviklere, der er gode til at forstå, hvad forretningerne hver sag kan hjælpes med, osv. osv. Og det er jo hele det hold, man får med, når man får en investering fra mig, for eksempel i Løvens Hule. Det er jo alle de dygtige hoveder, der også er en del af det. Fordi man kan jo ikke være verdensmester til alt. Og hvis jeg må give et tip, så er det jo at få lidt selvironi og blive god til at finde ud af, hvad man ikke er god til. Fordi det var først der, jeg blev god til at lave forretning. For så kunne jeg jo partner op med nogen, der var god til alt det, jeg ikke var. Du skal lave en YouTube-kanal. Ah. Det tror jeg, du er god til. Så er vi kommet til dit urs domicil. Ja, det er så vildt, for det er jo en helt ny bygning, ikke? Jo, faktisk ikke så lang tid siden, vi var til receptionen her, og ved du hvad, prøv at tænke på, det er to unge drenge, ikke? Der ja. Tænker, vi går i skole, vi elsker ure, og så har man fået skabt det her sted. Der var jo godt gang i forretningen, da Jesper og jeg købte med, men siden vi bare har været med på rejsen, så er det jo tidoblet. Fra 25.000 kunder til 250.000 kunder om året. Altså, det er altså ret sindssygt at tænke på. Men det må også drive dig som investor, fordi altså, en ting er, at du har taget en kæmpe rejse med Coolshop, men så at kunne være med til at hjælpe sådan nogle unge gutter her. Ja, ja, og den anden vej også, jo, som jeg sagde der, altså jeg kan jo lære mindst lige så meget af dem. Ikke? Ja. Det her det er et godt bevis på, at alt kan lade sig gøre. Og skal man huske derude, man behøver ikke at være den, der får højeste karakter i skolen. Jeg blev smidt ud af skolen. Jeg skulle faktisk lige sige, har du nogen uddannelse? Nej, og de droppede også ud af skolen. Ikke? Ja. Jeg siger ikke, at man ikke skal have en uddannelse. Men for dig, der måske ikke synes, at skolen er så fed, så vil jeg sige, at hvis jeg kunne, så kan du virkelig også. Og det kommer jeg bare ned til én ting. Det er at finde ud af, hvad man er verdensmester til. Ja. Finde ud af, hvad man ikke er god til. Og så bare arbejde hårdere end de andre. Det er hermed givet videre. Det er gode ord. Så let er det. Så let er det. Det er bare det, man skal gøre. Ja, så har det. Det er præcis. Og nu der skal vi faktisk til noget helt andet. Når man er en travl mand som dig, ja, så skal man kraftedeme holde sig i gang. Det gør. Nu har vi jo trænet. Yes. Og det er jo tanken, jeg tæller os til. Bare det, vi kiggede på træningsudstyret. Jeg skulle til at sige, jeg har ikke trænet i dag, men det er fordi, jeg er ikke så gammel, så jeg forstår ikke ironi. Nej. Det er jo først for 14 års alderen, man lærer det. Ja, det er rigtigt. Vi skal ned og spille paddle nu. Ja, ja. Ja, inden du får vokseværk. Lige præcis. Ja. Og det er jo mod drengene fra dit ur. Ja, fordi de har nemlig bygget en indendørs paddlebane. Ja, det har det da. Skal vi banke dem, eller skal vi være imod hinanden? Altså, jeg skal banke dig, så jeg tænker, vi får en tvilling hver. Altså, ja, nu gider jeg ikke, at du græder. Du så, hvordan det gik i bordtennis. Godt nok. Det gør jeg ikke. Det er super. Vi går og spiller. Det er nok. Det er godt. Synes jeg vandt. Der må jeg sige, der synes jeg, det er vigtigt, at alle forstår, at der er også en grund til, at U16 ikke spiller med det rigtige landshold. Jeg tror, det var rigtig godt, at vi begge to havde en tvilling hver. Det er jeg enig i. Lige den der er enig i. Så blev vi enige om noget. Ja. Og så vil jeg sige tusind tak. Nej, det er godt af mig, der takker. Og det mener jeg. Jamen, da jeg stod op lige, der tænkte jeg, nu skal man være på hele dagen. Og noget, men og det vil jeg jo sige til dem, der ser med her, du er jo fuldstændig, som man ser dig. Altså, det er ikke en eller anden bullshit-facade eller tak. Noget. Lidt højrøv, men ej, du er virkelig en fantastisk fyr at være sammen med sådan en dag. God tak energi. Tak skal du have. Og i lige måde, jeg er blevet enormt inspireret af dig i dag. Både mod den måde, du taler til folk på, altså som menneske, men også at se, hvor mange jern du har i ilden. Hvis der sidder nogen derude og selv har en drøm om at starte noget kæmpestort, kunne man sige, vi har ikke snakket så meget om din historie i dag, for den kan man finde alle mulige andre steder.
Men du har jo bygget en kæmpe, kæmpe forretning op. Hvis du skulle starte forfra i dag, hvad vil dit bedste råd til dig selv så være? Don't do it. Og jeg faktisk mener lidt. Nu er det hele handlet om, du ved, kæmpe, flotte, store bygninger her. Mindre kan også gøre det. Og spørgsmålet er jo, at rigdom fås i mange afskygninger. Der er nogen, der vælger også at tage 2 års barsel med deres søn, eller forfølge en drøm om at tage 2 måneder til New Zealand, eller tage 80 timer i naturen. Det er jo også rigdom. Jeg vekslede det jo med at sidde 16 timer i døgnet bag ved en computer, og aldrig var ude og opleve noget, eller måske heller ikke ret sund ved mit helbred. Så jeg tror egentlig, jeg vil sige til sidst, det er også okay, at man ikke bliver selvstændig. Det er også okay at finde et job, man er glad for. Det skal der også være nogen, der gør. Det er også okay ikke at have 1000 ansatte, og at have én ansat sig selv ved en frisørsalon. Det er lige så rigtigt. Meningen med livet, det er jo at være lykkelig så mange dage som muligt. Er du lykkelig? Ja, og det måde, jeg kan bære det på, det er, at selvom jeg laver fejl, selvom jeg, at der sker nogle ting, nogen ikke har det godt omkring osv., hvis jeg bare kan se mig selv i spejlet og sige, at jeg i hvert fald gjort, hvad jeg kan, så er jeg lykkelig, fordi så kan jeg ikke gøre mere. Ja. Tusind tak. Mig, der takker. Det var en fornøjelse. Jeg håber, jer derude, I er blevet inspireret, og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses næste gang. Hvilket job, jeg skal tage ud og prøve næste gang? Nu var det her jo lidt en special, men hvis der er et job derude, I synes, jeg skal tage ud og prøve, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tak for i dag. I lige måde. Skal vi kramme? Hold kæft, det var eddermame godt hold. Jeg synes kraftigt, at det var irriterende. Jeg står og spiller lige så pænt tilbage til dig ude på banen der, så smadrer du den tilbage til mig. Jeg troede, det var et eller andet hyggeligt, hvor vi skulle filme det. Ikke også? Stop. Og så spiller du mig 5 minutter her, og så sidder jeg og smiler dig i fjeset.